I dag, når du starter dagen din, gratulerer jeg dig med, at du har et åbent hjerte og et sind, som er klar til at modtage det bedste universet har at tilbyde. Dette er ikke bare en morgen. Det er en speciel, unik dag, der alt du ønsker dig med. Tro kan blive virkelighed. Ingenting er tilfældigt. Det, at du hører denne melding, er et tegn på, at en større energi vejleder dig. Du bliver ledet af noget stort, som ønsker at se dig realisere drømmene dine og opnå alt du ønsker dig. I dag er universet ved din side, klar til at sige ja til dig. Før vi begynder, tjek om du allerede abonnerer på kanalen, for hver uge bringer jeg indhold om meditation, positive affirmationer og tiltrækningsloven for at fylde dagen din med energi og humør. I dette øjeblikket inviterer jeg dig til at tage en bevidst pause og puste dybt. Føl luften komme ind i lungene dine, fylde kroppen din med ny energi, og mens du puster ud, slip ud alt som ikke længere tjener dig. Mens du puster, gentag med tro og intention. I dag er dagen alt forandrer se til det bedre. I dag er dagen universet siger ja til mig. Disse ordene er ikke bare tilfældige fraser. De er kraftige affirmationer, som hjælper dig med at justere sindet dit med det, du virkelig ønsker at opleve. Ved at gentage disse fraserne programmerer du dagen din med ny energi og giver plads til det positive, til mulighederne og til ændringerne, du ønsker dig. Denne enkle puste- og affirmationsøvelsen har kraften til at forandre måden, du ser dagen din på og forstærker vidsheden om, at det bedste endnu ikke er kommet. Luk øjnene i nogle øjeblik og forestil dig, at du vågner til en ny dag. Du åbner øjnene sagte og føler en dyb fred i brystet. Miljøet rundt dig er rolig, oplyst af et mykt og indbydende lys. Du føler en lethed i kroppen og en enorm taknemmelighed ret og slet for at være i live. Når du tager op mobiltelefonen din, indser du, at alle meldingerne du modtager er gode nyheder, invitationer, muligheder og hyggelige ord fra mennesker du er glad i. Hver melding er som en lille gave fra universet. Du smiler naturligt og føler dig elsket, husket og værdsat. Dagen begynder at flytte let. Når du tjekker bankkontoen din, ser du, at penge har kommet ind uventet. En gave fra universet. Et svar på din tro og tillid. Du føler, at du fortjener denne overfloden. Alt kommer til dig uanstrengt, naturligt, som om universet konspirerer det til din fordel. Du gør dig klar, rolig, uden at forreste dig. Trafikken er let, menneskene du møder er hyggelige, og arbejdet dit flytter jævnt. Hver opgave ser ud til at passe perfekt til ret tid. Løsninger dukker op, før problemer i det hele taget opstår. Du føler dig vejledet, beskyttet af en usynlig kraft, som om universet holdt hånden din. Ud over dagen kommer det flere kærlighedsdemonstrationer, meldinger fra venner, kærlighedsgæster fra familie, oprigtige klemmer, opmuntrende ord. Du indser, at du er omgivet af kærlighed, og at du ikke trænger at lede efter kærlighed. Den lever allerede i og rundt dig. Dette er din perfekte dag. En dag, hvor alt flytter, alt passer sammen, alt fungerer. En dag, hvor du føler med hele dit væsen, at du er akkurat der, du skal være. Se for dig noget magisk, som sker rundt dig. Se for dig et mykt, stærkt gyldent lys, som stiger ned fra himlen, som en solstråle, som berører dig med forsigtighed. Dette lyset er ikke noget vanligt lys. Det bærer universets energi fuld af kærlighed, visdom og kraft. Det begynder sagte at omslutte toppen af hovedet dit og synke ned gennem hele kroppen din. Du føler en mild varme, en følelse af tryghed og fred. Dette lyset er som en usynlig omfavnelse, som ønsker dig velkommen og beskytter dig mod al negativitet, frygt eller tvivl. Når dette gyldne lyset omslutter dig fuldstændig, vil du mærke, at energien din begynder at ændre sig. Kroppen din slapper af, sindet dit roer sig, og hjertet dit åbner sig. Vibrationen i dit væsen stiger. Det er som om du bliver ladet op indenfra med noget godt, stærkt og positivt. Dette lyset renser bort det, som ikke længere tjener dig, og styrker alt, som er bedst i dig. Det bringer dig i samsvar med energien af kærlighed, taknemmelighed, velstand og fred. Med dette lyset, som omgiver dig, er du klar til at modtage alt universet har at tilbyde. I denne tilstand af balance og tilknytning føler du dig forberedt, klar til at opleve mirakler, tiltrække dig gode muligheder, opfatte kærlighed i detaljerne og lade velsignelser komme ind i livet dit med lethed. Dette gyldne lyset minder dig på, du er vejledet, beskyttet og dybt elsket. Når som du er i en tilstand af fred og tilknytning, er det på tide at snakke med universet. Ja, som om du snakkede med en god ven, nogen mægtig, generøs og som ønsker det bedste for dig. Tag et dybt pust, åbne gerne hjertet dit, snak tydeligt og oprigtigt om alt du ønsker at manifestere i livet dit. Du kan sige det højt eller i tankerne dine. Universet hører dig uanset.
Det forstår sproget til intention, følelse og tro. Du kan starte slik. Kære univers, i dag beder jeg om, at min vej bliver oplyst. Måtte velstand komme til mig let. Måtte jeg modtage ægte kærlighed og leve sunde og lykkelige forhold. Måtte min helse være stærk, let og fuld af vitalitet. Måtte fred råde i mig og rundt mig. Kære univers, i dag beder jeg om, at min vej bliver oplyst. Måtte velstand komme til mig let. Måtte jeg modtage ægte kærlighed og leve sunde og lykkelige forhold. Måtte min helse være stærk, let og fuld af vitalitet. Måtte fred råde i mig og rundt mig. Hvis du ønsker, kan du lægge til dine personlige ønsker. Bed om muligheder, om problemløsning, om mod, om lethed. Bed om det, som er i tråd med dit største gode. Det, som får dig til at vokse, udvikle dig og leve med mere mening. Et af har spurgt, kommer den vigtigste delen. Overgivelse og tillid. Gentag med tro og intention. Jeg stoler. Jeg overgiver mig. Jeg modtager. Jeg stoler. Jeg overgiver mig. Jeg modtager. Disse ordene er et symbol på overgivelse. De betyder, at du tror, at det bedste allerede er på vej, selv om du ikke ser det endnu. Du frigør dig fra angst, tvivl og behovet for at kontrollere alt. Når du stoler, jobber universet for dig. Det bevæger situationer, skaber møder, åbner veje og bringer svar til ret tid. Husk, du trænger ikke at vide, hvordan alt vil ske. Bare spørg med et åbent hjerte. Giv let og vær klar til Omota. I dette øjeblikket, med sindet i fred og hjertet åbent, er det på tide at erklære for universet og for dig selv alt du ønsker at opleve. Dette er ikke bare ord, de er kraftige affirmationer, som har kraften til at forandre energien. Din, fokuset dit og dermed virkeligheden din. Gentag med selvtillid. Jeg fortjener alt, jeg ønsker mig. Du fortjener at være lykkelig, tilfreds, elsket og velstående. Det er ingen grund til at føle sig skyldig for at ønske mere. Det ville vokse, udvikle sig og leve det bedste livet er naturligt. Tro mig, universet belønner ikke bare indsats, men også troen på at fortjene det. Mirakler sker hver dag i livet mit. Det ekstraordinære er ikke sjældent. Det sker, når du er åben for at se skønhed i detaljerne og tegn i små hændelser. Et mirakel kan være et uventet svar. En dør, som åbnes. En lettelse i hjertet. Mirakler er virkelige for de, som tror på dem. Penge kommer til mig uventet og let. Du frigør dig selv fra knaphed. Penge trænger ikke at komme med lidelse. Det kan komme med lethed, med nye idéer, med gode forbindelser, med positive overraskelser. Bekræft dette med tro, fordi overflod begynder i sindet. Kærlighed finder mig let. Sand kærlighed kræver ikke kamp, krav eller frygt. Når du elsker, respekterer og bryr dig om dig selv, tiltrækker du dig naturlige mennesker, som reflekterer den kærligheden. Kærlighed fra venner, partnere, familie. Kærligheden er altid i nærheden, når du vibrerer i den. Alt ordner. Se for mig. Selvom det ikke virker slik endnu, falder alt på plads bag universets kulisser. Stol på, at selv forsinkelser har en hensigt. Selv udfordringer er vejer til vækst. Sig dette med tro. Alt justerer se for dit større, bedste. Affirmationer er frø. Hver gang du gentager dem, vander du sindet dit med nye overbevisninger. Og over tid bliver disse overbevisningene virkelighed. Forstærk dette hver dag. Tro på det, føl det, erklær det og modtag det. Afslutning med taknemmelighed, entusiasme og overgivelse. Stol på, at det bedste er på vej. Vi har nået det sidste øjeblikket af denne øvelsen. Og nu er det på tide at forsejle alt, som har blivet bekræftet og følt med taknemmelighed og tillid. Tag et nyt, dybt pust. Føl luften komme ind og ud forsigtigt. Lad kroppen din slappe af og hjertet dit vibrere i fred. Du er ikke alene. Universet lytter til hvert ord, føler hver intention og svarer på alt, som har blivet bedt om med kærlighed og visdom. Gentag igen med tro og entusiasme. Gratulerer med dagen til mig. Uanset hvad jeg beder om, vil jeg modtage i dag. Universet arbejder til min fordel. Jeg stoler på. Jeg overgiver mig. Jeg modtager. Gratulerer med dagen til mig. Uanset hvad jeg beder om, vil jeg modtage i dag. Universet arbejder til min fordel. Jeg stoler på. Jeg overgiver mig. Jeg modtager. Gratulerer med dagen til mig. Uanset hvad jeg beder om, vil jeg modtage i dag. Universet arbejder til min fordel. Jeg stoler på. Jeg overgiver mig. Jeg modtager. Gratulerer med dagen til mig. Uanset hvad jeg beder om, vil jeg modtage i dag. Universet arbejder til min fordel. Jeg stoler på. Jeg overgiver mig. Jeg modtager. Disse sætninger er mere end bare ord. De er kraftige dekreter, som bekræfter din totale overgivelse til livets flyt. Når du erklærer med selvtillid, åbner du dørene for det nye, det gode og det overraskende. Husk, jo mere du vibrerer taknemmelighed, tro og entusiasme, desto raskere manifesterer alt se. Du trænger ikke at tvinge det frem eller løbe efter det.
Bare juster energien din med det, du ønsker at opleve. Universet tager sig af resten. Hvis nogen del af denne melding berørte hjertet dit, gentag denne øvelsen hver dag. Specielt når du vågner. Gør dette til et øjeblik bare for dig. Et ritual for forbindelse med den højeste energien, som findes. Og hvis du vil fortsætte at modtage meldinger som denne, abonner på kanalen og slå på varsler. På den måde vil du blive mindet på at øve og justere dig selv og aldrig glemme. Du fortjener at leve et liv fuldt af mirakler, overflod og kærlighed. Måtte dagen din være magisk.